Det er TV-avisen. God aften. Vi sender nu en ekstra TV-avis. Det forlyder, at der er fest på Hov. Man fejrer Hans Henrik og Helle Nims sølvbryllup. De blev gift i 1988 og er den sjældne race, der stadig holder sammen. Vi ser dem her på den store dag for 25 år siden. Og sådan ser de ud i dag. Nå nej, sådan her. Her er de med deres to børn. Ifølge statistikken burde en af dem have pakket kufferten for længst, men det er ikke sket i dette tilfælde. De pakker tværtimod ofte kufferten sammen og tager ud og rejser, altså det samme sted hen. Vi vil nu gå helt tæt på denne sag for at finde ud af, hvorfor i alverden de har valgt at blive sammen. Umiddelbart må vi jo gå ud fra, at de ligner hinanden meget, siden de stadig er sammen. Vi har spurgt nogle af de nærmeste, der har fulgt dem gennem årene, om hvordan de ligner hinanden. At de ligner hinanden? Jamen, det synes jeg da ikke, de gør. Nej, de ligner. Nej, det gør de da ikke. Nej, de er da meget forskellige, synes jeg nok. Og de ligner hinanden. Tak for kaffe, men... Jeg synes, at de er to sådan deres egne personligheder. Når du virkeligheden siger mere, end at de ligner hinanden. Ja. Nå, jamen, så har vi spurgt en ekspert, hvordan det kan være, at de kan være sammen uden at ligne hinanden. Gunnar Sylt fra Atomfysisk Institut. Set fra et videnskabeligt synspunkt, så må der kun være én ting, der kan gøre, at sådanne folk holder sammen så længe. Nemlig plus og minus. I det periodiske system er alting forskelligt, derfor hænger det sammen. Det samme i en kædereaktion. Alt hænger sammen, så bliver alt forskelligt, og så bliver det hænger det sammen igen. Det er meget forskelligt. Derfor hænger det sammen. Ser man det? Hvordan er de så forskellige? Der hvor de ikke ligner hinanden. Helle, hun vil jo have ordnet mod sejen på en eller anden måde. Og det er han ligesom indordnet sig under med tiden, men det gjorde han altså ikke i starten. Og lidt mærkeligt, så i starten, der var hun rigtig god til at lave mad og sådan noget, men det gør hun så slet ikke mere. Helle styrer økonomien. Hun har mere sådan styr på tallene end Hans Henrik. Det man kan sige, at Hans Henrik, han tager mange flere chancer end Helle. Helle skal gå med livrem og sæler, ikke? Han det går sgu nok og sådan noget, ikke? Og han har også styr på det, men han nogle gange så tager han også nu gør vi det, og så må vi se, hvordan det kører, hvor Helle hun er med. Det skal med forberedes, tror jeg. Ja, Hans Henrik har jo sin fors i madlavning, når Helle har den i økonomien. Hans Henrik, han er jo sådan virkelig... Når han skal for eksempel dyrke en sport, ikke, så går han jo all in med udstyr og alt. Ikke? Han går aldrig ned på udstyr. Nej, det kan man ikke sige. Og det er uanset, altså, han har jo cyklet, og han har spillet squash med tag en gang. Og derfor købte de jo også ketchup, der var i orden, og det hele skulle bare. Ikke? Og der tænker jeg, det er nok måske ikke lige så vigtigt for Helle. Nej, altså man kan jo sige, at Helle hun er ikke god til at lave mad, det er han selv. Omvendt så er han ikke god til at lave kage, det er Helle rigtig god til. Ja. Og så er det selvfølgelig også noget med den der ihærdighed, der ligger i motionen. Altså Hans Henrik, han vil jo frygtelig gerne i god form, ikke? Det vil Helle jo også, men hun gider ikke at arbejde så meget med det. Brudens mor fortæller her, hvordan det var, da de to unge mennesker mødte hinanden. Det var dengang, at de havde været på til jazz. Og så kørte vi hjem hen over torvet. Og så stod Claus, han stod der ved rådhuset og drak en øl. Og så sagde vi, hallo? Rullede vinduet ned, hvad laver du, dreng? Ja, sagde han, det er meget værd med min søster. Hun sidder over på bænken sammen med Hans Henrik Nind. Så det var altså i 83. Og ved du hvad, så tænker jeg på, da de kom ud af kirken. Og vi gjorde jo det sådan noget, og småsnøfte lidt, ikke? Og så kom din far, og det blev det jo ikke bedre af. Så siger han tillykke, og så siger han, det er det bedste, der nogensinde er sket, Hans Henrik. Og det var hans kommentar. Så blev vi jo lidt mere blød i knæen igen, ikke? For at illustrere deres forskellighed, vil vi vise en lille film fra deres store glæde at danse. Og det er tydeligt, at de ikke har gået på den samme danseskole. Thank you.
Vi har spurgt en anden ekspert, nemlig livsstilseksperten, kendt fra udsendelsen Kender du mig? Hanne Anne Malene. Jo, altså i parforhold, der er det jo sådan, at i sjældne tilfælde er der nogen, der vælger at blive sammen. Og grundene er flere. 1. Huset er ikke betalt endnu. 2. En af parterne er vældig god til at lave mad. 3. Alt deres møblement er købt i den samme serie i IKEA, og derfor vil det jo være synd at skille dem ad. Ja, og så er der jo dem, der bliver sammen, bare fordi, at de godt kan lide at være sammen. Og hatten af for det, siger jeg bare, fordi hvem kan dog få det til at passe ind i fuldtidsjobs, børnepasning, indkøb, fritidsinteresser, frivilligt arbejde, tv-serier, man skal følge med i, åbne breve, gå i bad. Ja, hvad ved jeg? Ja, det er der nogen, der kan. Det var så ikke lige noget, jeg kunne. Men lad nu det ligge. Så blev vi det klogere. Vi har også en politisk kommentar. Sundhedspolitisk ordfører fra Socialdemokratiet, Gylda Hops. Jeg bliver nødt til at sige, at i henhold til vores sundhedsreform, så kan jeg sige, at vi tager hensyn til den pågældende statistik. Det vil sige, at vi ser gerne, at udviklingen går i den rigtige retning, og så er vi helt indstillet på at følge med. Ser man det? Vi går hurtigt videre, og vi har spurgt den unge generation fra organisationen Børnemagt Nu, Gustav Karl Odin Eskebøl Asmussen. Jeg synes, at alle forældre bør blive skilt. Så får vi flere ferier, flere julegaver og fødselsgaver, og så får vi flere søskende og flere hjem. Det går vi ind for. Nå, det må jeg nok sige. Det var en klar udmelding. Vi er gået videre med at spørge, hvorfor de må stadig er sammen. Jamen, de er jo næsten vokset sammen nu. Det tror jeg, det er, fordi de netop har respekt for hinandens forskellighed. Og fordi at de begge to kan sige til og sige fra, det er de gode til. Og til at både at lave noget sammen og lave noget hver for sig. Og de er faktisk nok en del enige omkring børnene og sådan noget. Ja. Jeg tror, fordi de har, der er rigtig meget hjerterum, og så har de god humor. Altså, de tager ikke hinanden så seriøst. Men de har det jo rigtig dejligt sammen. Og de problemer, de har, dem er de jo gode til at løse, hvis de har nogle problemer. Er ikke den der modsætning, man kan sige, der er et gammelt udtryk, modsætning, mødes og musik opstår, ikke? Hvor Hans Henrik søger trygheden ved strukturen og basen og Helle og alle de her ting, hvor Helle søger Hans Henrik, fordi han nogle gange slår med en stor hammer, ikke? Jeg tror, det er respekten. Altså, det er respekten for hinandens forskelligheder. Altså, de supplerer hinanden rigtig godt. Og Helle er blevet mere tolerant med årene, og det er han sikkert også. Altså, sådan sker det jo med os. Jamen, jeg tror ikke, det kan være anderledes. Altså, det er meget enkelt, sådan sagt. Det er en 100% løsning. Jeg tror, at det er bare sådan. Vi må konkludere her fra redaktionen, at vi ikke har noget entydigt videnskabeligt svar på, hvorfor de stadig er sammen. Men ud fra det, der bliver fortalt, må vi hælde til den antagelse, at de elsker hinanden stadig efter alle disse år. Jamen, vi har nærmest ikke ord for, hvor lamslået vi er. Vi kan kun sige stort tillykke, og håber, I får mange gode år sammen. Tillykke!